Vi har været skidegod. Alene i december her har vi fanget 8 coke dealer, 11 junkier og 21 af dem her. Du skal eskortere et vidne til Svendborg i morgen. Jamen, det er jo juleaften i morgen, Kuno. Nemlig. Hej, jeg er Mik. Ingen samtale under kørselen, tak. Kunne vi være lidt mere undercover? Først lukker han mine penge. Og så har han kraftedeme vidne imod mig. Pis, mand! Hej, du her. Københavns Politi. Lovlig våbenbesiddelse. Det tror jeg godt, vi... Vi har ikke nogen bil. Du har ikke nogen venner, og du kan ikke stå på din politifolk. Snapchat. Hvad? Hvis du har brug for hjælp, send mig en Snapchat. Nej, jeg gider ikke det her, hvor irriterende. I kan putte ildpinde ind i min øjne. Okay. Strøm til min klunker. Min nummer er lukket. Vent lige lidt. Okay. Spis for mange af julemandens kleiner. Hej. Rigtig godt politiarbejde. Hvor skal du hen, Mik? Til Svendborg. Mik! Er I klar til en super sexy omgang nisse strip? Hej, dame. Vil du have en klein? Nej, tak. Sidste gang jeg fik kleiner, der havde julemanden haft mig op i røven. Det kender jeg godt.